så er jeg på vej i en ny IKEA. For første gang. Så spændt på at se, hvordan vi har gået og kigget, mens det er ved at blive bygget. Så nu skal jeg ind og se, at jeg har en fridag i dag. Så nu skal vi ind og se det. Det er jo blevet meget fint. Der er simpelthen også elevator her. Der kan også lidt komme til de der cykelvogne, man kan lege. Jeg lå nu til det. Okay, det er blevet okay. Det er der pænere. Den er der pænere end den i Gentofte, synes jeg. Indeni. Men det må vi se. Så er vi på vej ind i nye IKEA. Der lugter i hvert fald af pølser. Når det er klar, der er simpelthen en kafeteria her. Fransk hotdog menu 30 kroner. Okay, fransk hotdog 12 kroner. Det er nok billigt, hva'? Der er kafeterie på -1. Og der står der plan. Så skal vi ned ad rulletrappen. Jeg skal lige tjekke kafeteriet ud først. Elsker lamper. Se. Ja, hvor kantinen? Ej, prøv at se. Med højtaler. Det er nyt. Yes. Hvor er kantinen henne? Ja, eller restaurant? Op på første. Op på første, okay, tak. Ja, det har han sagt forkert. Nå, så må vi derop. Skal jeg lige se den. Ej, Elias. Jeg kunne godt tænke mig sådan et træ. Det er plastik. Ja, så dør det jo. Okay, det her vi kom fra starten, og det er måske det, der er her. Jeg troede, at der ville være sådan en restaurant. Nå, nu begynder det at ligne noget. Okay. Næh, det. Er der noget kafeterie her andet end det her? Kafeteria finns en plan ner och sen har de restaurang som är en plan upp. Okay, ja. På den måde. Ja. Tak. Tak. Nå, okay, så der er. Hvorfor er det så, de bliver ved med at sende os herhen? Det ved jeg ikke. Og der er også slik. IKEA, gratis lånecykel, kan man. Det er meget fedt koncept, de har her. Så det var det. Det var ikke. Vi fandt aldrig restauranten, så vi må tilbage en anden dag.